Godmorgen. Og endnu en gang velkommen her til farmen. Og her på min farm, der står man jo tidligt op, fordi der er en mark, der skal høstes i dag. Og den er stor. Og det er den, vi krævede i episode 2. Vi høstede episode 3. Og nu skal vi altså lige prøve at se, om vi ikke kan optimisere. Og i hvert fald lige siden sidst, der har jeg i hvert fald fået solgt nogle afgrøder. Og vi har også nogle afgrøder, vi kan sælge. Så kan det være, at vi får råd til nye majtasker. Ellers kan det være, at vi kan kigge på noget med et lån. Men det ser vi til den tid. Jeg tænker bare, at vi starter med at få solgt vores afgrøder til den bedst sælgende pris. Og det er på den sydlige havn. Så jeg tænker bare, at vi får solgt dem. Og 42.315 liter sojabønner. Det burde vi da kunne få en rimelig god chat penge for. Og bedst sælgende sted, det var 2.947. Så kan vi lige prøve at gøre sådan her. Så skal vi faktisk lige regne ud på forhånd, mange penge vi vil få jo. Og ifølge mine beregninger, så vil vi få 224.705 dollars, euro, pund, et eller andet. Men de penge, den tænker, vi skal få på en eller anden måde, så jeg tænker, vi ses deroppe, hvor vi sælger. Så kan jeg simpelthen se, at vi er ved at være der, og jeg tror faktisk aldrig, jeg har solgt noget der før. Så det skal nok blive spændende. Her. Det var en meget skarp vending, man lige skulle lave for at komme ind der. Og så får vi jo se, om jeg har regnet rigtigt. Det var 224.705, jeg vil få ifølge mine beregninger. Nu får vi at se. Det var så tæt på, som man næsten kunne være. Jeg ved ikke lige, hvor det er gået galt henne. Men det er også lige meget. Jeg fik lige nogle flere penge, hvad jeg selv havde regnet frem til, vi skulle få. Så det er jo glædeligt, kan man sige. Jeg tænker, vi skal få fikset noget med noget høst. Og det tænker jeg bare, vi gør, når jeg kommer hjem. Så er vi hjemme. Og jeg tænker, vi sætter lige vores kære majtasker i gang. Hvor end den nu? Ja, den er her. Jeg har sgu næsten helt glemt, hvor jeg havde sat den her. Det må jeg sgu nok lige hilse at sige. Og mens den kører og høster, så tænker jeg, at Mark 17, det bliver på et eller andet tidspunkt vores. Og lige nu kan jeg se, der er noget havre på, og det er klar til at blive høstet. Jeg ved ikke, om jeg skal købe den. Jeg tror det ikke. Jeg tror ikke, det er en god idé, fordi først vil jeg gerne lige have en større majtaske, og så kan vi købe Mark 17. Så det, jeg tænker, vi gør, det er, at vi kigger på noget majtaske her. Og det, vi lige skal huske, når vi køber majtasker, det er, at vi også skal have skærebord med. Jeg ved godt nok ikke, hvilken en jeg skal købe. Det kan også bare være, at jeg skal lege igen. Det kan være, jeg skal prøve at lege den her. Hvis jeg skulle købe den, så er det sådan her, og så prøver jeg lige at lege den. Og så ser vi, om det er noget for os. Det kan også godt være, at det ikke er. Men så finder vi ud af det, så vi leger den, så hænger vi ikke på den. Jeg skulle lige finde den her. Hvad fanden i helvede er forskellen? Jeg tror, vi prøver den her. Ligner næsten sådan en McDonald's. Som de vist nok hedder. Nå. Så skal vi bare op og hente den. Hold da op. Den er da ikke så lille igen. Har da godt nok lidt problemer med at dreje. Og der er åbenbart ikke indbygget vogn i det her skærebord. Så den har lidt problemer med at køre på vejen. Shit, et lokum. Hold nu op.
Den er stor. Det må jeg godt nok sige. Og jeg tænker lige, den første bane, den vil jeg sgu gerne selv have lov til at køre. Den er sgu ikke et eller andet lavt lønnet worker, der skal have lov til. Sådan har jeg det i hvert fald. Jeg er ret sikker på, at jeg havde købt sådan noget satellit-halløj med. Men det ved jeg sgu ikke lige helt. Det var vist kontrol C, man skulle trykke. Men det ser ikke helt ud til at virke. Det ved jeg godt nok ikke. Det kan jeg ikke lige fortælle jer, men jeg tænker også, GPS kan godt gå hen og blive lidt kedelig i længden måske også. Okay, det der det er simpelthen ikke klart endnu. Okay, lad os lige prøve at spole tiden så. Og så er det simpelthen færdiggroet. Så nu nu høfter vi videre. Jeg er på en måde faktisk lidt skuffet over, at man ikke kan få et større skærebord til den her. Fordi de andre ikke kan få et på 13,7. Så det kan godt være, at man bliver nødt til at vælge dem, i stedet for den her. Fordi 1,7 meter, det gør alligevel en lille smule på sådan en stor mark. En ting, jeg får ud af det der GPS-styring, det er, at imens jeg kan se, hvor mange grader mit ret vender, sådan så jeg kan sådan køre nogenlunde lige. Det var da... Det var da det mindste. Så vil jeg da prøve at køre lige. Så skal jeg selv køre lige. Men vi kører lige her. Og så burde jeg bare, at jeg skulle gøre ingenting. Og så kører vi. Det er ikke en GPS, der gør det, men det er mig. Men jeg får hjælp fra en GPS til at finde ud af, om jeg kører en lige linje. Så er høsten simpelthen færdig. Og som I kan se, så er det kun såningen, der mangler at blive overstået. Og nu der skal jeg ud og sælge, tænker jeg.
Så vi kigger lige bedste pris igen. Det er fandme nogle lortepriser. Det kan de godt stikke langt op i røven. Det venter vi på. Vi er tålmodige nok. Så jeg tænker bare, at vi parkerer lastbilen igen. Således. Og så kan vi gå i gang med at reparere maskiner og så videre. Så er vores fønd simpelthen blevet repareret. Jeg tænker lige, at vi reparerer majtaskeren og lasso-maskinen på et eller andet tidspunkt bliver færdig. En eller anden dag, så skal den vist også repareres. Det er sådan en meget god idé, at lige huske at gøre efter hver høst og hver såning, så lige reparere maskiner ud. Det er bare sådan en god huskeregel, lige at få gjort, fordi så kører det altså. Når de i stykker, så kan, eller så virker tingene ikke lige så godt. Så kan de ikke køre lige så hurtigt, for eksempel. Jeg kan ikke helt bestemme mig for, om jeg skal beholde den her lige for nu. Eller om jeg skal sælge den her og købe sådan en, eller hvad jeg skal. Jeg vil sige... Hvad giver jeg for den i døgnet? Jeg gør sådan her og sådan her. Så giver jeg 5.000 om dagen, og jeg giver 11.000 per time kørt. På det klogeste er det, at jeg lige beholder den. Så bruger den til næste høst, og så selv investerer i en. Det tror jeg, det er det, vi gør. Og så ved jeg ikke, om vi skal slå Mark 17 sammen med Mark 18, 19 og 20. Det kan jeg heller ikke helt finde ud af endnu, fordi at... Det bliver en kæmpe, gigantisk, fucking stor mark. Altså, det kommer til at tage årtier høst, hvis ikke man har to gigantiske majtærskere. Men til gengæld, du får rigtig, rigtig mange penge for en høst. Så jeg kan ikke lige finde ud af det. Men det finder jeg vel ud af til et andet tidspunkt. Vi skal vel også lige huske at reparere den her satans sprøjte gødningmaskine. Den skal i hvert fald lige gøres ren og holde den nu op. Den har det ikke for godt. Repair. Oh my god. Kan ikke godt lige opfange, at det er... Ja, den her, jeg vil gøre det med. Og så vil jeg rigtig gerne også have repareret vores gødningsbrød. Og så vasker vi den simpelthen. Og så blev den simpelthen lige så ren og lige så... god stand, som hvis den var nyindkøbt. Så det er jo bare dejligt, kan man jo sige. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lidt på fornemmelsen af, at hvis jeg kørte sådan her i virkeligheden, så ville politiet stoppe mig og sige, nej, den går ikke dog. Det er ikke forsvarligt. Godskørsel. Eller hvad fanden der hedder. Men så er det godt, der ikke er noget politi i den her by, og det er mega forsvarligt, fordi jeg har spændt det ordentligt fast. Så, der er sgu ikke så meget at sige der. Det eneste jeg har at sige, det var, hold kæft, det var måske lidt dumt, at jeg kun lejede vognen, fordi de kan ikke blive stående op på vognen, som jeg lige har tænkt mig. Så jeg bliver sgu nok nødt til at gøre sådan her. Og så drop det af herovre-agtigt. Og så aflevere vognen tilbage. Så despawner tingene nok. Jesus. Det kan jeg ikke lige overskue der. Fylder lige den her op, og så fylder vi så maskinen op, når den er færdig, og så håber vi på, at vognen den er tom. Lad os sige det sådan. Men det tænker jeg lige, jeg får gjort.
Så har vi parkeret den, og jeg tænker, at togmaskinen godt kan have det her i sig, så jeg tænker ikke, det er det helt store problem. Og den er snart færdig, kan jeg se. Det betyder, at vi snart skal sælge, kigge på en ny mejetærsker, og vi skal have repareret togmaskinen. Så tænker jeg simpelthen, at vi kan begynde at fylde på her. Der. Så spændende at se, om der er plads nok. Det håber vi. Det tror vi. Ja. Masser af plads. Så skal den der vogn bare afleveres tilbage. Kan man jo så sige. Gør vi bare lige sådan. Sådan. Og det betyder også, at vi kan begynde at spole lidt i tiden. Og håbe på nogle bedre sojabønnepriser. Og så kan vi lige få repareret vores maskineri i mellemtiden. Sådan der. Og sådan der. Jeg har lige tænkt, at vi skal snart have en 539 eller sådan noget, 36. Kan ikke huske det. Jeg havde i hvert fald sådan en, da jeg var lille. Kom et billede af den her. Og den tænker jeg, den, fordi den har så mange hestekræfter, så skal den simpelthen til at trække den her. Eller også så skal vi til at have en ny, altså det ultimative kunne jo være at have sådan en her på 25 meter. Men det ved jeg nu ikke helt, om det bliver til noget. Måske, måske ikke. Det ved jeg ikke. Det er ikke til at sige. Men lad os kigge på nogle priser her. Jo, men altså, de er stadigvæk lort med mere lort på. Så jeg tænker måske bare, at vi venter til næste afsnit med at sælge dem. Og så kan det være, at vi skal til at runde denne episode af og sige tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I ser med i min næste video. Om det er så her fra gården til CSGO eller en anden video. Så håber jeg i hvert fald, I kigger med. Og så har jeg ikke mere at sige end. Vi ses i min næste video. Hej hej.